Ikke også? Alt muligt støtte, det er jo Røde Kors, ikke? Og de støtter jo sådan set de organisationer der. Og der bliver jo også penge, det der bliver samlet ind, bliver der jo mange gange sendt penge ind. Penge, de bliver jo brugt til dem der trækker til vand, for eksempel, også i udlandet rundt omkring, ikke? Ja. Ja, de projekter der, ja. Nej, for Røde Kors, det kører jo selv, det er så stor organisation, så det kører jo faktisk af sig selv, ikke også? Vi har faktisk 3 butikker her i Slagelse. Røde Kors, der er jo masser af butikker, andre slags, ikke? Så er det jo Kirkens Kors her, der er faktisk mange, ikke? Men i Slagelse, vi har en møbelforretning, hvor vi også har porcelæn og vaser og alt muligt og møbler. Og den har vi hernede på Klingberg. Så har vi en skotterskævt lige inde ved siden af, men de er ikke åbent nu. De har jo åbner først onsdag, torsdag, fredag. Okay. Ja. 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 Ja, fordi ikke, så gør man jo sådan set en god gerning også, ikke? Ja, altså, Ja, og så er der jo været pensionist, og godt kan lide at have et eller andet at rive i og have noget, ikke? Ja. Så bruger man det, ikke? Så det er sådan set frivilligt, fuldstændig. Der er ikke nogen, der får løn her. Ikke så meget som en lille krone, du. Vi får kaffen, vi har selv brød med til kaffe. Vi kører ved 4 timer ad gangen, fra 10 til 2, og så fra 2 til halv 6, hvor vi lukker halv 6, ikke til eller 6, ikke? Okay. Hvor den bliver lukket, ja. Og der er skiftehold, for mange af de, vi har, det er jo pensionister og førtidspensionister. Der er jo ikke nogen unge, der arbejder her. Nej. Rigtigt. Ja. Og det kan I jo godt forstå, for de får jo ikke løn, jo vel? Ja. Jeg ved i hvert fald land, hvor de sulter og gør ved i hvert fald. Og det er i hvert fald. Det er jo også nogle steder, vi kan hjælpe, hvis det er, ikke? Og det må I jo også have set, hvis I går ud for sådan noget af Røde Kors. De hjælper mange steder. Har I ikke det? Jo. Ja. Okay. Ja.